Det er en sag, sponsoreret af Dansk Spil. Very delighted, happy to have Eskil to speak to us this afternoon. And I think we should be happy that we hear some good words from a guy who can really push himself to the limits, maybe over, but you can talk more about that. So welcome. Det jeg fortalte om i dag, det var at mest omkring det her med hvordan man holder sig motiveret over lang tid. Og hvordan vi optimerer vores performance til at være bedst, når det gælder, og levere varen til de situationer, hvor det virkelig gælder. Og i jeres tilfælde, der er det jo det at levere varen til kampene. What I have been working with a lot all those years that I've been rowing as a part of a team with four guys, that's about performing, that's about being best when it counts, that's about being motivated every day in your life. Every training, trying to go out there and give yourself all out. Det var enormt motiverende på en anden måde. Han havde nogle andre indblik i, hvordan man træner og hvordan man er professionel 24 timer i døgnet. En af mine pointer er jo, at jamen, det du kan levere, når du skal være bedst, når det gælder, jamen det er jo primært en funktion af det, du har trænet. Det vil sige, at vi har sådan en tendens til at fokusere meget på, at nu skal jeg lige være klar på dagen. Men det aller vigtigste for at kunne gå ud og vinde en kamp, det er jo, at du optimerer din træning, at du har et konstant fokus på, hvordan udvikler jeg mig, hvordan bliver jeg bedre, hvordan kan jeg træne mest effektivt, hvordan kan jeg leve en livsstil, hvor jeg responderer bedst muligt på træningen, altså hvordan spiser jeg bedst, hvordan sover jeg bedst, og hvordan er jeg mentalt klar til hver eneste træning, så jeg får det maksimale ud af det. Det er jo det at kunne leve det liv over lang tid, der gør, at vi bliver bedst muligt. Ja, det var super fedt. Han havde nogle gode input, og han var meget entusiastisk, må man sige. Så det var super fedt at prøve noget andet, og så også bare at få et indblik i hans liv. Han har vundet mange medaljer, så det er en, man kan se op til på en anden måde. Og så også bare det, at han lever fuld tid, og får næsten ingenting for det, og det sætter måske tingene lidt i perspektiv i forhold til en fodboldspiller, som er mere privilegeret. Der får lidt flere penge i hvert fald. Man kan jo godt som ung sidde og tænke, at altså, jeg er jo god nok, eller jeg skal nok blive rigtig, rigtig god. Det skal nok komme til at ske. Og det er bare en farlig tanke i forhold til at være sulten for virkelig at vil blive god. Og det er i hvert fald den tankegang, jeg har prøvet at give videre til de her spillere. Det er, selvom det ser lyst ud i fremtiden, så er det jo ens daglige indsats, der gør, at det bliver lyst.